Scenen er sat. Det her er så nogle af de bøger. Og der er lige en her, der er meget vigtig, som jeg har sat som baggrund, når jeg skal forklare, hvorfor jeg stiller op til kommunalvalget. Så tænkte jeg, hvad skal jeg egentlig have som baggrund? Jeg kunne have et stykke hvidt stof. Men så tænkte jeg skulle da lige så godt have sådan noget, der ligesom betyder et eller andet, og som ligesom antyder, hvad det er, jeg står for. Her er for eksempel en kinesisk drage. Og hvad har vi der? Andy Warhols tomatsuppe og en egyptisk kat og hvide kaniner. Hvide kaniner. Nu er Hardy Jacobsen, han var god til at trække hvide kaniner op af hatten, når han skulle vælges til et eller andet. Ja, så er der jo også nogle mere filosofiske ting. Og der er min yndlingsbil. Og her er en bog, som jeg læste i min ungdom. Og det har jo noget at gøre med frihed. Og så er virkeligheden jo fantastisk, ikke sandt? Og verden er uden grænse. Men hvad er det, vi leger? Ja, vi leger jo altså kommunalvalg. Zip. Og der kan det jo være vigtigt at vide nogle ting, som for eksempel, hvornår skete det, når man taler om det ene og det andet. Og så tror jeg endelig, hvad står der, dansk børnelærdom, det er det, vi lærer i skolen. Og det her, Franz Kafka, processen. Sådan oplever mange mennesker kommunen. Og det er det, jeg vil gøre noget ved, hvis altså der er nogen, der kunne finde på. Og stemme på mig jo.